Jeg har fundet tre aktier frem her til oktober måned 2024, som jeg synes ser sindssygt spændende ud. Der er to af dem, som jeg selv faktisk har været meget tæt på at købe her de sidste par dage, men når jeg sidder og optager videoen, så har jeg endnu ikke købt dem op. Men det kan jo være, at når du sidder og ser videoen måske, at jeg har købt dem til min egen på det følge. Ingen ved det. Jeg ved det ikke engang selv lige nu faktisk. Det, det er måske også lidt mærkeligt på en eller anden måde. Den sidste aktie i hvert fald, som jeg har fundet frem, det er måske lidt mere over i joker-kategorien. En, hvor der er noget højere risiko, men også en, hvor der potentielt set kunne være et rigtig højt upside. Der er heldigvis flere og flere der begynder at se mine videoer, og det er jeg jo sindssygt glad for. Men jeg kan også godt se, at er samtidig, at de fleste af de af jer, der sidder og ser med, faktisk ikke har subscribet til min kanal. Så jeg vil bare lige opfordre dig til at subscribe her til min YouTube-kanal. Det er selvfølgelig 100% gratis, og så går du aldrig nogensinde glip af de nyeste uploads. Og så hjælper du også mig ret meget så jeg tænker, det er et win-win for alle parter. Så hvis du lige gider love mig, når du sidder og ser videoen, og er og subscribe, og selvfølgelig like den her video, så har du gjort mig en kæmpe stor tjeneste, og så kan jeg altså fortsætte med at lave de her gratis videoer til dig. Så med det sagt, så lad os bare komme i gang med den her video. Den første aktie, jeg tager med her i dag, det er altså Intel, og så kan man sidde og tænke, okay Thomas, er du fuldstændig vanvittig eller hvad? Var det ikke dem, der lige har fyret en masse medarbejdere osv.? Jo, det er ganske, ganske rigtigt, men uh, hvis du kigger her på en måned, jamen så er aktien altså faktisk op med 13%. Det store spørgsmål er, at det her er jo en turnaround for Intel som virksomhed, og øh, det ved jeg ikke, men jeg kan fortælle dig, hvorfor jeg synes, at aktien begynder at se lidt spændende ud. Og man skal heller ikke meget mere end sige lidt over et halvt år tilbage, så hvis jeg trykker over til dato her, så kan du også godt se, at aktiekursen er stadigvæk nede med 52,28%. Så selvom der begynder at ske sådan lidt små øh, ting, der gør, at der kommer fremdrift, så er der stadigvæk ret lang vej op til, øh, til starten af året, hvor aktiekursen altså var på næsten kurs 50. Lige nu, når jeg sidder og optager, er vi på 22,81%. Så lang vej op, men øh, måske at det kunne give mening at overveje at tilføje den til sin egen watchlist, who knows. Hvis vi hopper ind og kigger, hvad Intel det er for noget, jamen, så er det den her kæmpe store chip manufacturer, de laver altså chips til computer. Hvis du selv sidder og ser min video på en computer, jamen, så er der rimelig store chancer for, at du har en Intel øh, hvad hedder, chip i den, øh, eller så har du en, en AMD formentlig, men, men det er sådan lidt ligesom de to, der laver sådan øh, hvad hedder, computerchips. Og Intel er altså en af de store og førende inden for det her marked. Der, hvor de har sovet i timen for nyligt, det er inden for AI-teknologi. Der er de blevet overhældet rigtig, rigtig meget af blandt andet Nvidia. Og så har de jo også sådan igennem tiderne, øh, bare nu skal jeg nok lade mig at give dig en lang lektion om, om Intel, men sådan gennem tiderne, jamen så er de altså blevet overhældet og har taget nogle lidt dårlige sådan innova øh, hvad det, innovative valg, eller det har jo så ikke rigtig været innovativt, for det var nogle lidt sløve valg. Blandt andet dengang, da Apple de ligesom kom med deres iPhones, altså de første af dem, jamen, så var det lidt snak om, det kunne være, indtil de rent faktisk skulle levere de her chips til de her telefoner, men der var Intel mere sådan, at nah, altså, vi tjener faktisk lidt mere på at lave til computer, så, så, det gider vi ikke rigtig råd med det der telefoni der. Det viser sig at være lidt småt måske fordi, at uh, smartphonebranchen jo bare eksploderede, eksploderet, og man kan sige det samme er sket nu her i forhold til AI-teknologi. Her har der også været sådan, man har taget nogle sløve valg igennem tiden sløb, der så altså nu gør, at Intel i stedet for at være den af kæmpe store mastodont, der kunne have haft mere eller mindre alt market her inden for AI, står efterladt tilbage, og nu ligesom skal til at genfinde sig selv. Til den opgave, jamen der blev den gode Patrick Gelsinger, altså ansat her i 2021, han er CEO for Intel, og en af hans sådan uh, første bemærkninger, det har også været, at vi bliver simpelthen nødt til at genopfinde os selv, vi bliver nødt til at skære lidt mere ind til benet, og så ligesom finde ud af, hvad vores kernekompetencer er, og så begynde ligesom at satse på det, fordi han også godt som sagt har kunne se, at man har taget nogle rigtig sløve innovative valg, der ikke har været så innovative igen i løbet af de sidste mange år. For nylig kom det frem, det gjorde det rent faktisk her for 5. august 2024. Det går, det går ret skidt for, for Intel. Og derfor bliver de altså også nødt til at fyre 15.000 medarbejdere. Og det var, det var ret meget, og det var altså også noget, der gjorde, at aktiekursen på en dag faldt omkring 20 det er sådan ret vanvittigt at, at, tænke på, og det er altså cirka 15 af hele sådan arbejdsstyrken, som man altså overnight har måttet fyre, fordi det er som sagt ikke går sådan super godt. Så hvorfor er det, at jeg sådan sidder og tænker, at, at det måske kunne være attraktivt for min egen portefølje i hvert fald den her? Der er nogle forskellige årsager til. Man skal stadigvæk huske, indtil hvor store de stadigvæk er trods alt på det her chipmarked. Jeg er med på, at de har sovet timen, men jeg håber også virkelig, at de vågner op nu og er klar til ligesom, at tage skeen i den anden hånd. Og så har de altså netop lige sikret sig et samarbejde med øh, Amazon, i forhold til at lave nogle chips til dem, og det er ikke den, jeg tror, der kommer til at gøre sådan, bliver redningsstenen eller redningsaktionen for Intel, men jeg tror, det er et meget godt sted på den rigtige vej, at man kan vise, at hey, vi kan rent faktisk hjælpe de her big tech med at lave deres egne CPU'er, og derigennem kunne man måske åbne op for endnu flere partnerskaber den anden vej rundt. Så er der så sket andre nye ting i løbet af ugen her. Blandt andet så har Qualcomm, som jo egentlig også er en, en konkurrent, kan man sige, i forhold til, til Intel. Jamen de har altså været ude og kigge på, om øh, jamen, øh, kunne det give mening for os at overtage og måske bare købe Intel-forretningen. Og det, der er altså gået rygt om, at de skulle være meget interesserede i at købe. Næste optager, at der stadig ikke øh, været noget køb, og jeg nægter også, det, jeg ved det selvfølgelig ikke, men mit bud er, at det måske er lidt urealistisk, at Intel bare bliver, bliver solgt fra. Jeg ved det ikke. Øh, nu skal jeg også høre, hvad jeg siger, for det kan sagtens ske, men, men det er bare for at sige, at der er så nogen, der er interesseret i at købe. Hele gescheften, sådan som det ser ud lige nu. Der er også nogen, der er interesseret i bare at investere, og det er blandt andet Apollo, som er altså også er sådan en stor virksomhed, sådan en investeringsvirksomhed. De har faktisk sagt, at de kunne være friske på at smide op til 5 milliarder dollars i Intel øhm, for ligesom at, at hjælpe dem. Fordi Intel har selv været ude og sige, at hvis alt det her det ligesom skal, skal gå op i en højere enhed, så har vi altså brug for noget endnu mere kapital. Det er ikke nok, at vi bare ligesom skal medarbejdere fra. Vi bliver nødt til at satse på innovation, det koster penge, og øh, her øh, kunne den her indsprøjtning så måske være en god mulighed, hvis man takker ja tak til det her tilbud. Så der er rigtig mange mennesker, som øh, egentlig er sådan, øh, synes, at indtil videre virker spændende, og efter alt det rygte med overtagelse fra Qualcomm og de her Apollo, der gerne vil skyde penge i dem osv., så er så aktiekursen også begyndt at rette sig lidt, og hvis jeg bare lige klikker fem dage her, jamen, så kan du også se, at den er altså gået fra sådan noget kurs, den har været helt nede på kurs 20 til nu at være på 22, og det giver os så sådan som sagt omkring de her 10-13% i stigning. Og hvis man øh, nogensinde drømmer sig tilbage og tror, at Intel kan komme tilbage og få noget markedsdominans, jamen så for fem år eller for nogle år siden, hvis vi går tilbage til 2021, så var aktiekursen altså i kurs 66, og øhm, nu er den på 22, så der er jo et kæmpe upside, hvis vi nogensinde kommer her tilbage. Og så tænker jeg, at man skal investere i den her, som sagt, hvis man tror på, at de kan få noget markedsdominans, så det er selvfølgelig også med høj risiko, men end af det, så er jeg måske også typen, der går klir til risiko en gang imellem, og derfor kunne Intel for mig måske faktisk passe meget fornuftigt i min portefølje. Det er selvfølgelig aldrig nogensinde nogen anbefaling, men jeg håber, at du kunne bruge den her korte historielektion om indtil til en lille smule. For i en helt anden boldgade og hjemme på det danske marked, der skal vi til aktie nummer 2. Det er altså gode gamle AP Møller Mærsk, som jeg har fundet frem. Og det er jo ikke en, jeg bare sådan helt tilfældigt har, har hævet ud. Det er faktisk en, jeg synes er begyndt at se rigtig, rigtig spændende ud. Hvis jeg lige klikker sådan en måned tilbage, så er det nemlig også en aktie, der faktisk er steget med 7 procent. Og jeg gik sådan de sidste par dage her omkring midten af september, da den var under 10.000, og tænkte, at nu jeg skal købe, at nu jeg skal købe, at nu jeg skal købe. Jeg tænkte, ah, jeg prøver lige at se, om ikke den kan falde lidt mere. Og nu er jeg altså lidt ligesom med misset toget, og nu bliver jeg nødt til bare snart at springe på, hvis jeg gerne vil, fordi aktien er så altså op at koste 11.120 kroner. Det er også som sagt en aktie, der har haft det sindssygt godt under corona. Vi kunne se her omkring 2021-2022, der var aktiekursen op på kurs 24.000, og de har også udbetalt et rigtig hæftigt udbytte, fordi det gik så godt i forretningen. Og det var jo, fordi corona var der, og fragtpriserne, det bare steg, og vi skulle alle sammen have transporteret ting ned, i, eller ned fra Kina, eller fra Kina og der var lang leverance og alle de her ting, og det var bare noget, der profiterede Mærsk rigtig, rigtig godt. Der er også kommet sådan en forholdsvis ny CEO ind på, på Han hedder Vincent Clark, og er faktisk fra, fra Schweiz oprindeligt. Han har været i virksomheden i rigtig, rigtig mange år, og jeg, han har ligesom bare sådan arbejdet sig op igennem mærsk og der ligger faktisk en DR-dokumentar med ham, hvor man ligesom følger nogle forskellige topchefer. Han er den ene, jeg synes faktisk, det er super spændende at høre hans tanker og visioner omkring Mærsk, og det var faktisk noget af det, der også gjorde, at den her aktie på min kandidatbænk her til oktober måned. Noget af det, som Mærsk de får rigtig meget høvd for, det er jo det her med, at øh, de sejler om alt det her... Øh, alt muligt transport, så man kan sige, det er jo ikke, de er jo både i konkurrence med sådan noget som DSV for eksempel, som er en transportvirksomhed, men, men AP Møller er jo dem, der ligesom har skibene også, så, så DSV leger sig altså lidt ligesom ind på, på deres øh, skibe blandt andet, og det gør alle mulige andre fragtfirmaer jo også. Så AP Møller er jo ligesom dem, der står tilbage med skibene, og det er også selvfølgelig, har de, altså, de har selvfølgelig også deres egen sådan, logistikforretning, sådan, så man også bare kan købe direkte, hvis man, er, hvis man leverandør eller hvis man er kunde, direkte gennem Mærsk. Det, som sagt, de har fået høvl for, det er det her med, at det, det er super fint, de har alle de her kæmpe store containerskib, de er måske ikke super, godt, eller super gode for klimaet, og nej, det er de nemlig ikke. Det er faktisk noget af det, sådan, noget af det værste, noget af det størst forurenende faktisk. Øhm, og derfor øh, går Mærsk selvfølgelig også forsøger ligesom at gå i en anden retning, og de har altså også lanceret nogle nye skibe, som øh, lige kører på metanol i stedet for. Jeg kender ikke de sådan kemin og så videre bag det, men, men det skulle i hvert fald være meget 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 bedre for, for CO2 eller for for miljøet end deres gamle skibe. Øhm, det her det er selvfølgelig bare et lille skridt i den rigtige retning. Hvis du sidder dig over hvor mange af deres skibe, der er bare sådan på når jeg optager så er der 18 som af de her nye skibe her. Øhm, og jeg synes faktisk, det er ret fedt at, at se, at de rent faktisk er det seriøst, og rent faktisk prøver ligesom at imødekomme det her. Og ikke nogen tvivl om, at sådan et nyt containerskib, det er ikke super billigt at lave, og heller ikke i forhold til det her metanol. Så er Mærsk ligesom går den her retning, og det, blev bliver nemlig også sagt i dokumentaren, at vi kommer til selvfølgelig at satse på grøn omstilling, vi kommer til at gøre, hvad vi kan for at afhjælpe det her problem, men vi er også en forretning, der skal drives, og det synes jeg faktisk på en eller anden måde er en meget fedt take. Og øhm, ja, jeg synes, det er fedt, at man ligesom her får du mulighed for at købe en, en, virksomhed, der på ingen måde er grøn lige nu, men som rent faktisk er i gang med at sig til grøn omstilling. I forhold til, TAP Møller, så kan du så tænke, Thomas, hvorfor er det egentlig, at du synes, at den er så super, super spændende, som den er? Jeg har siddet sådan og tænkt det sidste stykke tid. Der findes sindssygt mange teknolo teknologiaktier, der findes sindssygt meget medicinaktier osv. Men hvis jeg nu skal have nogle aktier i min egen portefølje, som er sådan langsigtede vinder, hvilke virksomheder tror jeg så er på markedet om 10, 20 eller 30 år? her må jeg bare sige, jeg tror stadigvæk, vi skal bede om at have masse ting transporteret på, fra Kina og alle mulige andre lande. Det skal formentlig også stadig sejles. Jeg, har ikke lige sådan, jeg tror ikke, der er nogen, der har opfundet sådan en, en eller anden måde, hvor man ikke kan få teleporteret varerne direkte her hjem. Det går altså meget nice. Så jeg tror stadigvæk, vi har brug for de her kæmpe containerskibe blandt andet som Mærsk har. Og øh, derfor tror jeg også, at investeringen i Mærsk kunne være sådan en meget langsigtet vinder. Jeg medgiver, det er nok ikke en, der lige stiger 100% på et år. Men det er egentlig heller ikke meningen. For mig er det egentlig mere, end, at der skal ligge sådan lidt defensivt i min portefølje øh, og være en af dem, som ikke fuldstændig lider, hvis der en eller anden dag kommer en recession. Men måske som sagt være en sådan lidt mere sikker eller langsigtet vinder. Den tredje og dermed også den sidste aktie, som jeg har taget med i dag, det er altså Fractal Gaming Group. Og endnu sidder jeg og tænker, Thomas, hvad er det dog for noget mærkeligt noget, du har fundet frem til os? Så medgiver jeg det her, det er en meget, meget, meget mindre aktie. Vi lige snakker om Intel, vi har lige talt om Mærsk, som er en kæmpe stor studenter. Det her det er en meget mindre virksomhed. Den er faktisk også på small cap kategorien, og så er den altså at finde på, på børsen i Sverige. Øhm, og øhm, jeg synes, at øh, den her aktie er spændende af nogle forskellige årsager. For hvad helt ærligt, så hørte jeg om den i Millionærklubben. Der var en gut, der faktisk primært investerer, så vidt jeg forstod, i small cap virksomheder. Han ejer 10 procent, eller jeg ved, ikke, det er nok hans, må det, ikke, det var hans investeringsforening egentlig, der ejede 10% i, i, den her virksomhed. Og øhm, jeg begyndte at researche dem mere, fordi jeg faktisk tænkte, at det, det, lød ret spændende. Fractal Gaming Group, hvad laver de? Jamen, de laver altså gamingudstyr, og hvis jeg lige sådan skal specialisere det lidt mere, eller specificere det lidt mere, så kan du altså også godt se her, når vi kigger på medarbejdere, så har de plus 92. Så igen, synes jeg bare, at det er et rigtig godt billede af. Det er ikke nogen kæmpe spiller, vi har at gøre med her. Det behøver alle virksomheder heller ikke at være, og øhm, hvis de ligesom har fundet deres niche, så synes jeg, det er super fedt for dem. Og hvis vi sådan skal kigge på, hvilke specifikke produkter de laver, jamen så har jeg lige været inde og kigge på deres kvartalsrapport her. Den har jeg bare høvet inden for deres hjemmeside. Det er særligt deres kabinetter, altså de her cases til blandt andet gamingcomputer eller sådan en stationær computer, som de er meget, meget kendt for. Så laver de også stole, de laver headsets, de laver fans, som er altså de her blæser. Så laver de power supplies til computer og så selvfølgelig vandkøling, som man blandt andet skal bruge på på nye computer eller gaming computer for ligesom at holde de her for alle de her CPU'er kolde. Og det er faktisk sådan en ting, som jeg tænker kunne være ret fedt for dem også på sigt, fordi der er blandt andet også vandkøling der. I hvert fald bliver talt om, at der også skal bruges til sådan noget som AI-teknologi. Det er ikke fordi, jeg tror, de bliver leverandører af det, men det er bare for at sige, at den her teknologi inden for vandkøling, det er altså også trods alt noget, som de beskæftiger sig med. Så det er sådan den her del af produktportfølgen, du køber op i, hvis du overvejer at investere i fractal gaming. Sindssygt kompetitiv forretning, som jeg ser det. Der er jo rigtig mange konkurrenter på det her marked. Alligevel så er de bare formået at, at vækste, særligt under corona. Hvis der vi prøver at kigge på, på sådan regnskabet, som ligesom er heroppe, eller kvartalsregnskabet, så ser det faktisk ret fint ud. Altså second quarter sammenlignet med januar til juni 2024, så det er jo sådan et hele, eller et halvt år, hvor det her det er jo bare et kvartal. Der ser tingene faktisk sådan ret fint ud, så vidt, så vidt jeg sidder og ser det. Nogle, nogle, ret pæne tal, og der er ikke nogen tvivl om, også når vi sidder og kigger på, på de her tal hernede, at det var særligt, særligt 2023, jeg kan så også fortælle, at 2022 var et rigtig gode år for dem, fordi det var jo særligt her under corona, vi sad alle sammen hjemme, vi skulle alle sammen måske have en ny computer, og noget af det, som Fractal Gaming, de rent faktisk er sådan meget afhængige af, så vidt jeg har kunnet læse mig frem til, det er det her med, når der bliver lanceret nye processer og nye grafikkort, for så er der rigtig mange, der opgraderer deres gamle gaming-computer blandt andet. Og det, var, dem, det blev jo ikke rigtig gjort under corona. Men alligevel, der var folk bare sådan, pff, nu sidder vi alligevel bare herhjemme. Vi kan lige så godt bare købe noget nyt. Hvor at nu er de mere sådan, nu kører man mere på de her cykluser, der er. At, øh, lige nu for eksempel, så går der rygter om, at der inden så er længe kommer nye grafikkort, og der også kommer nye processer, inden for, for, både Intel faktisk, men også inden for AMD. Så dem, der sådan godt kan lide at sidde og game, jamen mange af dem, de, de sidder faktisk lige nu og afventer markedet, og ser øh, måske sådan her hen mod slutningen af året, start det nye år, om ikke det giver mening bare lige at vente med at købe en computer. Og så nogle ting som det her, det er sådan noget, som man blandt andet godt kan se i kvartalsrapporterne fra Fractal Gaming, netop det her med, hvornår er de har cykluser med nye øh, produkter fra de forskellige leverandører her. Og hvis vi bare lige kigger i forhold til sådan, hvordan det er gået, så de sidste 6 måneder, der vil du altså være med 14%, men hvis vi klikker på max i forhold til, hvornår de blev børsnoteret, for de blev nemlig børsnoteret her den 12. februar 2021, i hvert fald så vidt jeg lige kan se, og der røg de altså på børsen til kurs 63, det var så også lige under, hvor alle aktier nærmest var all time high. Og nu er den altså på 34, så det er jo næsten en halvering i forhold til børsværdien, dengang da de røg på børsen. Jeg ved ikke, om det er en, jeg lige køber til min egen på det følge, men det er i hvert fald en, jeg kommer til at følge, fordi jeg synes, den er spændende. Men jeg synes nogle gange også, det er meget fedt at prøve at give jer nogle aktier, som er små, og som nogen i måske ikke lige sidder og læser om hele tiden. Så det håber jeg også, at I kunne lide en lille joker fra min side af i dag her. Og så kom vi altså i med, med den her video, hvor jeg viste dig tre aktier, som jeg synes er super spændende. Alle tre er nogen, jeg potentielt sig ikke godt kunne finde på at købe op i selv, men den tredje er måske sådan noget, noget, mere risky business for mig i hvert fald. Jeg håber i hvert fald, du kunne lide videoen, og så husk, at det her er jo aldrig nogensinde nogen form for anbefalinger. Jeg prøver egentlig bare at vise dig og give dig så meget inspiration og så videre, som overhovedet muligt. Og så håber jeg bare, at du, du kan tage og bruge det, du har lyst til, og det du måske synes lyder åndssvagt, det kan du så bare glemme. Og den sidste ting, jeg bare lige sådan vil opfordre dig til, det startede også videoen med at sige, du vil hjælpe mig sindssygt meget, hvis du liker den her video og subscriber til min kanal. Det er selvfølgelig ganske gratis, og så går du aldrig nogensinde glip af de nyeste uploads fra mig. Og jo flere subscribers jeg får, jo flere likes, jo flere mennesker ser de her videoer, det gør det bare federe for mig også, også fordi jeg begynder at bruge mange flere timer på mine, på mine kanaler her. Så det vil bare hjælpe mig sindssygt meget, hvis du gider at være behjælpelig med den del. Tak for at du med, du må have det rigtig dejligt, så vi bare ses i den næste video.